Hej og velkommen til den evangeliske lærer. Jeg er pastor Jon. Jeg har for nylig bestilt en bog fra USA, fra Concordia Publishing House, som er et luthersk bogforlag. Den her bog, den hedder Celebrating the Saints, og er skrevet af William Wien, en luthersk præst over i USA. Det er altså en bog, som handler om helgener og hvordan vi kan forholde os til helgener. Det er sådan på en måde sådan en slags andagsbog med udgangspunkt i helgener og særlige dage, som fokuserer på nogle kirkehistoriske handlinger, som betyder noget for vores tro. Så den glæder jeg mig til at gå i gang med at bruge. Lige præcis det her med helgener, det kan virke meget provokerende for mange protestanter, og til dels også en del lutheranere, fordi det bliver sådan meget fokus på mennesker, tænker man. Og plus det, så tænker man, når man hører helgener, så tænker man ofte den romersk-katolske kirke og deres misbrug. Og det fører op til, at man i protestantiske kredse helt afviser tanken om, at der er helgener, at der er nogen, som vi på en særlig måde kan og skal ære. Lad os lige begynde lidt med misbruget og hvorfor det er sådan. Allerede fra reformationen, der ser vi en stor fokus på omkring det her med helgener, og også en stor afvisning af den katolske lære om helgener. Hvad var det, som man på en særlig måde var afvisende overfor? Det var egentlig ikke som sådan, at man havde helgener, men hvordan man forholdt sig til dem. Den helt store vranglærer, som kom til at betyde rigtig meget, det var den her lære om kirkens skatkammer, som den katolske kirke havde. Den katolske kirke lærte at der findes sådan en skatkiste, som kirken råder over. Den skatkiste er først og fremmest fyldt af Kristi fyldestgørende gerning for os. Det vil sige Guds nåde for os, og han har gjort alt. Dernæst er den her kiste også fuld af de helgenernes forbønder og deres overskydende gode gerninger, som kan komme os retligt til gode. Tanken er, at kirken er et hele. Den består både af syndere og helgener. Den består af både dem, som er døde og dem, som lever. Og de her helgener, som har været særligt hellige, som har levet særligt tæt på Gud, og som har opnået en form for syndfrihed, eller i hvert fald en større syndfrihed end mange andre, de har på en særlig måde ved deres gerninger bragt kirken tættere til Gud. Og vi kan, som troende kristne i dag får del i deres overskydende gode gerninger, og også derved får afkortet vores timelige straffe, det vil sige får afkortet vores tid i skærsilden. Hvordan får man del i de her gerninger? Jo, ved at få del i kirkens aflad. Det kan man for eksempel ved at søge kirken om det kan man ved at foretage pilgrimsvandring og andre gode gerninger, som gør, at man kommer for del i kirkens overskydende, eller kirkens skatte i skatkammeret. Det er ikke sådan, at vores gerninger gør, at vi får del i det, men vores gerninger er et tegn på, at vi mener det, når vi beder om det, og så er det, kirken deler ud af den her nåde, som de har fået betroet. Det her siger, at de allerfleste protestanter er i den grad forkert lærer, fordi at skriften ikke lærer om, at vi på den måde har sådan en lærer om overskydende gode gerninger, som kirken har fået betroet. Vi har fået betroet nøglemagten til at binde dem i deres synd, som ikke vil omvende sig, og løse dem for deres synd, som vil omvende sig. Men det handler ikke om, at vi på en særlig måde har sådan, at vi kan dele ud af forkorte tiden i skærcellen osv. Så det er den ene ting, som lutheraner og protestanter generelt lægger stor afstand til i forhold til den katolske lære. Det er det her om kirkens skatkammer, den her
lære om afladen, som vi kan fordele. Den anden side, det er tanken om, hvad kan man sige, helgenpåkaldelsen, at man har den her tanke om, at der er nogle helgener, som er særligt tæt på Gud. Maria, som er allertættest på som Jesu mor, men også andre helgener, som på en særlig måde er kommet særligt tæt på Gud. Og så har man også den her forestilling om skytshelgener, at der er nogle helgener, som på en særlig måde er helgener for nogle bestemte grupper for forskellige kald i livet. Og så påkalder man de her helgener, når man er ude for en situation, som gælder den her ting. Børn beder til en helgen, søfar til en helgen osv. Altså man har de her særlige helgener, som man beder til, fordi de på en særlig måde har styr på den her sag. Tanken er både det her med, at man får del i deres hellighed, del i deres gerninger, fordi at det ikke er en, som de kun har vundet for sig selv individuelt, men noget, som bliver fundet til kirken. Så det er den ene side af sagen. Den anden side er, at man opfatter dem som særligt tæt på Gud i den her situation, og derfor er deres forbøn særlig god, når man søger om deres forbøn, fordi at de på en eller anden måde har en større taleret i forhold til Gud. Det er i hvert fald sådan, jeg opfatter det. Den lutherske kirke afviser ikke som sådan, at de afdøde kristne beder for kirken. Vi har bare ikke nogen skriftlig belæg for at sige, at det sker for de enkelte kristne. Det er ikke nogen belæg for at sige, at vi kan søge helgener om et bestemt forbøn, og vi har i hvert fald ikke nogen som helst lærer i skriften, som viser os, at de her helgener er særligt tæt på Gud, og at deres forbøn vil virke særlig meget. Vi har selvfølgelig løfter i skriften om, at der foregår forbøn for os. Englene beder for Guds trone, og de hellige også beder for os. Men det er mere sådan en generel beskrivelse af, at der er forbøn for os. Vi bliver så også opfordret til at bede for hinanden her på jorden. Der har vi nogle helt konkrete løfter knyttet til, når vi beder for hinanden her på jorden. Men altså, vi har ikke det her særlige løfte om, at de afdøde har en særlig forbønsmagt. Det har vi faktisk ikke fra skriften. Læren kommer ret tidligt ind i kirkens historie. Det er der ingen som helst tvivl om. Ikke de allerførste kristne, men ret tidligt i kirken, så begyndte den her lære omkring helgenpåkaldelse at følge. Og kommer vi op i middelalderen, så er den helt klart defineret. Og så bliver den hen ad vejen også kanoniseret. Men i skriften finder vi ikke sådan. Der er i anden Makkabæerbog sådan en drøm, der hvor vi hører om, at man på en særlig måde opfordrer sig at bede for de døde, men det er så det. Og så har vi det fra Johannes Åbenbaring, hvor vi hører, at de helliges bønner bliver frembåret for Gud. Så har vi forbedere i de hinsides? Ja, kirken har forbedere i de hinsides. Virker deres særlige bønder på en særlig måde? Nej, det gør de ikke. Fordi vi har kun én egentlig mellemmand mellem mennesker og Gud, nemlig Kristus. Ikke helgener og ikke Jomfru Maria, kun Kristus er vores egentlige talsmand, vores egentlige mellemmand imellem os og Gud. Hvad så med helgener? Jo, misbruget er helt klart, set fra lutherske øjne, at den katolske brug fører til afgudsdyrkelse. Det er det første, at det er brud på første bud. Du må ikke have andre guder end mig. Selvfølgelig vil katolikker ikke sige, at de tror på flere guder, men måden, man tilgår de her helgener på, måden, man tilgår Maria på, det er nærmest, at man giver den guddommelige status. Jeg har også hørt argumenter, hvor man også forsvarer den her praksis med for eksempel salme 8, hvor vi er bliver kaldt guder næsten lige så hvad hedder det, at vi har samme værdi som at vi nærmest er som Gud, og en anden salme, hvad er det, salme 110, nu kan jeg ikke helt huske det, hvor mennesker bliver kaldt af guder. Og så har man brugt de her argumenter som, at derfor kan vi godt bede til helgenerne, bede om deres forbøn, fordi at, og på særlig måde dyrke dem, fordi at de bliver jo kaldt
kaldt guder på den forstand, og så ikke forstået som, at man beder til andre guder end Gud, men på en eller anden måde har de en guddommelig rolle at spille. Det er der, hvor lutheranerne går ind og siger nej. Selvom man måske ikke kalder det en gud, så giver man den en guddommelig status, og kun tilkommer Gud. Så det er det ene misbrug, som lutheranerne i den grad gør op med, altså afgudsdyrkelsen i helgenpåkaldelsen. Det andet område, som lutheraner også vil i den grad kritisere, det er forståelsen af helgener som mellemmand, og det her med skatkisten, at deres gode gerninger har sådan en særlig indvirkning. I den katolske kirke vil man helt klart sige, at det, som egentlig gælder, det er Kristi gerning for os. Der er ikke andet, der gør det. Men på en eller anden måde, så spiller helgenernes gerninger også ind, og når de har arbejdet på deres frelse, så bliver deres ihærdighed, deres særlige fromhed, deres hellighed, også til gavn for hele kirken, og vi får del i deres gerninger og forkorter vores timelige straffe. På den her måde, siger den lutherske kirke, kommer for helgenerne nærmest sådan en forsoningsstatus. En status af at være mellemmand, forsoningsmellemmand mellem Gud og mennesker. Og derfor så kommer helgenerne til for det første at indtage Guds plads, i både første bud, og dernæst kommer de til at indtage Messias plads, frelserens plads. Så det er altså brud på nogle af de mest væsentlige bud i den kristne troslære. Så det er alvorlige sager, vi har med at gøre. Hvorfor kan jeg så tillade mig som lutheraner at købe en bog om Celebrating the Saints? En bog, som er en slags andagsbog, hvor der mange dage bliver sat fokus på nogle særlige helgener. Jo, fordi at den lutherske kirke rent faktisk har en helgenlærer. En lærer, som er ud af skriften. Så vi taler ikke om en helgenlærer, som drejer sig om, at vi har nogle menneskelige mellemmand imellem Gud og mennesker andet end Kristus selv. Og vi lærer heller ikke om, at de afdødes helliges bønder har en særlig indvirkning i forhold til andre, og slet ikke er de helgenerne på en eller anden måde indtager en guddommelig plads, men vi er de afdøde. Vi er dem, og vi tager med lære af dem. Vi bruger dem som eksempler. Melanchthon skriver i sin apologi til den augsburgske bekendelse. Altså, i folkekirken, der har vi 5 bekendelseskrifter. Den apostolske trosbekendelse, som er den mest kendte. Det er dem, som man bruger i forbindelse med dåb, og ofte som gudstjenestebekendelse. Der er næsten den nikenske trosbekendelse, som minder noget om. Så har vi den athanasianske trosbekendelse, som er en trosbekendelse, som på en særlig måde vedrører Guds natur, treenigheden og Jesu to natur. Og så har vi de 2 reformatoriske skrifter, Luthers lille katekismus og den augsburgske bekendelse. Melanchthon har skrevet en fyldestgørende, eller en forklaring til den augsburgske bekendelse, et forsvar for den augsburgske bekendelse, som man plejer at kalde for apologien. Og her taler han blandt andet om den augsburgske bekendelse artikel 21, som handler om helgenpåkaldelsen, så uddyber han det i apologien. Og her siger han om den lutherske helgenpåkaldelse, eller helgenfokus, at der er 3 ting, som ligger i vores syn på helgenerne. For det første, en taksigelse. Taksigelse for, at Gud griber ind i menneskers liv. En taksigelse for, at Gud frelser mennesker. Så det er det første, når vi tænker på helgenerne. Se, Gud griber ind, og Gud frelser. Den anden, det er styrkelsen af troen. Altså, vi oplever, hvordan helgenerne oplever at møde Gud. For eksempel, når Peter fornægter Kristus, så oplever også, hvordan han kommer ham i møde og tilgiver ham. Så det styrker vores tro at høre om helgenernes relation til Gud og deres tro, og hvordan Gud griber ind i deres liv. Og endelig, det helliges eksempel. Altså, at vi ikke tager ved lære af dem. At vi tager ved lære af den hellige Jomfru Maria, når hun gemmer ordene i sit hjerte, når hun tager ved lære af Kristus, når hun kommer til Kristus. At vi tager ved lære af Peter, som går i samtale med Jesus og bøjer sig for hans ord. Vi lærer af Paulus, som var villig til at tage imod kaldet og gå ud i verden og forkynde Kristus. Altså, vi tager lære om det
hellige. Og på samme måde med kirkehistoriske helgener, og dem, som kæmpede for den rette lære i oldkirken, for Luther, som kæmpede for den rette lære i reformationstiden, osv., at vi har kirkehistoriske skikkelser, som vi ser op til, bibelske skikkelser, kirkehistoriske skikkelser, som vi ser op til, og husker på. For både er hensyn til taksigelse, at vi siger tak Gud, fordi han griber ind i menneskers liv, styrkelsen af vores tro, fordi vi kan tage lære af de helliges tro, og så eksemplet, hvordan vi kan efterleve dem. Ligesom Paulus siger, tag mig som eksempel, sådan kan vi tage de hellige afdøde som eksempler. Hvem er så de hellige? Det er alle dem, der troede på Jesus. Så hvorfor køber jeg sådan en bog om Celebrating the Saints? Fordi jeg gerne vil sige Gud tak for, at han greb ind i menneskers liv. Fordi jeg gerne vil styrkes i troen, når jeg ser på dem, som gik forud for os. Og så fordi, at jeg ønsker at tage ved lære af dem. Tage ved lære af de troshelte, som gik forud for mig. Så der er helt klart misbrug i forhold til en helgen dyrkelse, men der er også en god grund til at holde de afdøde helgener i ære. Tak for nu, og må Gud velsigne jer.